Goddag, Kim. Det her er så huset til Hillerød koster cirka 15,33 millioner. Ja. Det ligger selvfølgelig i Jylland, Vesterbro, Skjerninge. Så er vi filmet på TV2. Her har vi køkkenstuen. Hvad siger du til den? Det ser dejligt ud. Det ser helt nybrudte Vesterbro-agtigt ud. Ja, meget københavnsk. Ja. Der er lige en house på den. Så kan vi komme her, der har vi køkkenet. Ej, det kan jeg godt se. Nå, det er den der bus, jeg har snakket om på tv også. Ja. Ja, den er da sej. Ja, jeg er jo ejendomsmaler, når kameraet det ser er godt der. ud. Ja. Jeg er ejendomsmaler, Jo, det var mor her på tv! Nej, vi filmer faktisk live tv. Det Så er det faktisk meget sjovt, det her. Ja. Ikke meget, by the way. Så der har vi vi er jo ejendomsmaler med en af mine venner fra vuggestuen. Han hedder jo et eller andet Ten. Ja. Så hvis du kommer her, så har vi lukketræet. Og der er et eller andet, der er sand, det er derfor det bliver lidt hvidt. Jamen, det er meget gammelt. Hvis du har brug for en slikkel i dag, så skal du altså bare op for... Hej, mormor! Hvis du kommer med mig herover. Huset står cirka på 355 kvadratmeter. Hvis du kommer herover, Spændende! du står herover fra staden. Ja, vi er lidt ude i Jamen, jeg tror, jeg er sikker på, at jeg gerne vil have det. Altså, du vil lave en deal om det? Hvad vil du byde, hvis det der er for meget? 33 Jeg byder 25 millioner. Det er jo mere, end hvad det koster. 50 mil. Deal. Og så får jeg den der flotte, det der flotte Porsche med. Så vi ligger derovre, fordi så skal jeg jo lige sige. Vi har fundet os en deal på cirka 50 millioner kroner. Det er rigtig mange penge.